Hvad gør medierne så med det her fake news? Det er faktisk en kæmpestor udfordring. Fordi det både for journalisten og for dig som bruger, er meget vanskeligt ofte at gennemskue, hvem der er afsenderen på et stykke information. Hvor det kommer fra, hvad kilden er. Og derfor så udvikler vi forskellige typer af redskaber i medierne til at afdække, om et billede nu rent faktisk kommer derfra, hvor det påstår at være fra, påstås at være fra. Og om, hvad skal vi sige, en tekst og noget, der står i teksten, er sandt eller falsk. Det er en del af den almindelige journalistiske arbejdsproces, det vi kalder researchen, at prøve at finde ud af, om dokumentationen er til stede for den påstand, som vi sidder med, og som vi skal skrive om, eller bringe videre på tv eller radio. Det er sådan en almindelig journalistisk arbejdsproces. Men de nye teknologier gør, at den bliver udfordret. Fordi det vi ser nu som næste skridt oven på det her fake news, det er faktisk, at man kan manipulere med det, som vi alle sammen tror er sandt, når vi ser noget på tv eller vi hører noget i radioen. Nu kan man lave det, der hedder deep fake news, som betyder, at man kan få et menneske til at sige noget, som det faktisk overhovedet ikke har sagt, og man kan synkronisere mundbevægelserne, sådan at det ligner, at en person siger noget, som vedkommende aldrig har sagt. Og hidtil, der har vi jo troet, at det kunne godt være, at man kunne manipulere med tekst, men billederne, det måtte jo være virkeligheden, det måtte jo være sandheden, og det er det bare ikke længere. Og på samme måde med stemme, så kan man manipulere med stemmer, sådan at de kommer til at ligne for eksempel en toppolitiker, og ud af toppolitikernes mund kommer der så nogle sætninger, som vedkommende aldrig har sagt. Så også professionelle journalister, som har nogle værktøjer til at prøve at teste billeder af, til at researche tekster, om de nu er rigtige eller forkerte, de påstande, der er i dem, er udfordret nu. Og du er som borger, som bruger, endnu mere udfordret af de her nye teknologier.